Hej, velkommen til Radio Upcoming. I dag der vil jeg præsentere det helt nye navn, som er Boksdrengene. Og jeg vil lige spille en af deres første numre, som hedder 10:33 mod Nørreport. Her kommer den. Nyd den. Yeah. Ja, shout out til alle mine gutter derude. Vi går på Christiania, mig, Philip og Karl. Vi har lige været på Max Burger og i nogle andre butikker. Det var rimelig ild, og vi så en masse grimme sko og 3 års WeGos. Vi så også nogen fra Hellerup. De havde 2 par Oxford-tan. De var 100% rich kids. 100% rich kids. Det var alt, hvad jeg havde at sige. Nu er det over til Karl, og han er lige så langt hår som en pige. Yeah. Det var ikke sødt sagt, Victor. Vi sad inde på Max, og det var mega relax. Jeg skulle på toilettet, så jeg lånte nøglen. Men inde på toilettet, der var der en masse facts. Og der var også nogle nerds med deres tegneseriebags. Jeg overvejede lidt at give dem nogle slask, men jeg skulle virkelig tisse, så jeg skyndte mig at pisse. Nu er det over til dig, Philip. Giv den op for Philip Lange. Ja. Philip Lange. Da vi skulle med toget, løb Victor. Løb rigtig stærkt for at nå toget. Men mig og Karl var der allerede, og vi troede ikke han ville nå det. Men så jeg ham ned for enden af stationen. Karl kunne ikke se ham, jeg kunne godt se ham. Vi nåede det 10:33. Det var et held, for ellers ville vi skulle vente en time, og det gad vi godt nok ikke. Ja, det var alt for den gang. Og vi ses i næste sang. Yo.